Så kan du... Nej, men jeg mener det rent faktisk. Spørg om han ikke lige kan kigge dig eller et eller andet. Eller imens du er på, så gør et eller andet, så du mister netværket. Så kan du tage en tur med traileren på i bil. Nå ja. Ja, eller bare holde de der 10 minutter, så du bliver kigget. Ja. Ja. Inde på UT der, inde på EU-Track, Ja. Euro 3, der har mig og min kammerat satme gjort det meget. Dengang vi fandt ud af, at der var biler. Det skulle da prøves. Så er det først bagefter, vi fandt ud af, at man ikke måtte. Jeg kan godt lide, at han sidder og indrømmer det. Selvfølgelig gør det det. Så noget havde jeg ikke indrømt, hvis jeg var dig. Hvorfor? Fordi det skaber dårligt omdømme, at vi ved, at du har gjort det. Så hvornår kan du så finde på det igen? Ja, det er sgu da sådan noget for sjov ud. Jeg gør det heller ikke mere efter, at jeg fandt ud af, at jeg ikke måtte. Wow. Men det er da svært. Det er da svært at vide, man ikke må, når man egentlig ikke har tjekket op på det. Og det ved jeg så også godt, det var en fejl, at vi ikke har tjekket op på det. Men det havde vi ikke. Og jeg ved godt, det skal ikke være en begrundelse for, at vi ikke kunne blive bandet for det. Præcis. Men jeg har det sådan. Nu er det lidt ligesom... Prøv det over en... Hvornår var det, der kom biler? En måned til 3 siden. Ja. Mellem en måned og 3 siden. 3. En måned til 3 måneder, du er sindssyg. Der har maks været 14 dage. Nej, du har ret i måned. Ja, men det er nok en måned siden, vi har gjort det eller sådan noget. Nå. 14 dage. Ja. Ja, han får